Jeg hedder Malou Svane, og jeg har en virksomhed, som hedder Wonderland Design. Jeg holder til Aarhus. Jeg er uddannet arkitekt og blev færdig for mange år siden. Og jeg fandt en fantastisk niche, hvor jeg laver forlystelsesparker. Det var faktisk før, man begyndte at tale om oplevelses- og økonomi. Og der har jeg udviklet rigtig mange idéer for forlystelsesparker. Først som arkitekt med masterplaner og tegninger og indretning. Men efterhånden så fandt vi ud af, at vi egentlig også manglede rigtig mange figurer, når det var, jeg havde tegnet et eller andet piratland eller et eller andet. Så jeg begyndte at udvikle figurer også. Det gjorde jeg omkring 2002 eller sådan noget. Hvor jeg først skærer dem i flamingo, og så giver dem en overfladebehandling bagefter. Og så fik jeg, dem har lavet mange af sådan nogle figurer, så fik jeg så en opgave for nogle år siden ned til Odense Jernbanemuseum, der godt ville have en arbejdshest. Og sådan en hest kan man ikke købe. Sådan en hest er man nødt til at bygge, og de spurgte mig, om jeg ville lave den. Så ville jeg gerne lave den med en holdbar overflade, og så fandt jeg et fantastisk produkt, som hedder Make Make Beton. Som er sådan en helt speciel beton, man kan forme i, ligesom ler. Den har bare den fordel, at den skal ikke brændes. Og det synes jeg, det kunne være rigtig sjovt, både at dele af den viden, jeg nu igennem mange år har tilegnet mig, og også at udbrede det her make-make-produkt. Så jeg har ringet rundt til skoler og tekniske skoler og produktionsskoler. Og så har jeg talt med Kirsten, forstanderen på Sønderborg Produktionshøjskole, og hun synes, at det lød rigtig, rigtig spændende, det her projekt. Og samtidig så var der kommet en opgave ind fra Sønderborg Bibliotek, der gerne ville sætte fokus på Danmark Læser, fordi de er med i Danmark Læser-kampagnen. Og så fandt vi ud af, at vi kunne lave nogle kæmpe store bøger. Så jeg har været projektleder med min know-how, men det er eleverne fra skolen, der har lavet bøger. Sammen med lærerne, der har så været en tovholder i hver gruppe, som har været lærerne. Og processen, vi har bygget bøgerne i, vi har først lavet dem i, vi har formgivet dem i flamingo og fundet ud af, at nogle bøger de kunne ligge ned, og nogle bøger de kunne stå op, og nogle de kunne være sådan lidt sofa-agtige, og nogle de skulle være nogle slængemøbler, og nogle bøger skulle være store, og nogle skulle være små. Så har vi først lavet den her formgivning i flamingo, og så har vi armeret det med net, fordi vi vidste, at de skulle løftes, og beton er ikke så vild med at blive løftet og blive trukket i, medmindre der ligger et armeringsnet indenunder. Så det har vi gjort, og så har vi så brugt den her make-make beton bagefter, og formgivet den i den. Til sidst har vi malet bøgerne, og i dag har vi lige stillet dem op i Sønderborg gågade. Så ja. Yeah.